Jeg er fedtklumpen Gudrun. Her er min lillebror Bob. Og her er min mor, der er grim. Og her er min far, som også er grim. Fedtklumpen Gudrun. International mobningsdag. I dag er det international mobningsdag. Hold nu kæft, møgner. Jeg skulle tro, jeg ville få en opdragelse. Altså, det var helt sindssygt. Kan jeg ikke stoppe med at hjælpe? Nej, det kan jeg ikke. Gudrun har klædt sig ud som en fed fransker. Giv mig en croissant, små møgunger. Bob er en russer. Og Æselplet er en amerikaner. Cheeseburger. Og 1960'er-dyret har klædt sig ud som en gammel japaner. Og Lammelov er en hollander. Hvorfor har du ikke klædt dig ud, gammel dame? Det skal man altså gøre. Det er fordi, jeg ikke vil være lige så grim som jeres små møgunger. Du er da grimmere end os, gamle dame. Ja, det er du altså. Ja, lad os synge en sang fra da jeg var ung. Den sang var altså god nok. Jeg synes altså, den var ret god. Hold nu kæft, Mona. Pyha, jeg tror, vi slap væk fra det store svin. Snushane prøver at gå selvmord. Jeg hader mit liv! Gudrun og Kattebakke er dårlige til at gynge. Nej, vi har et fortæller. Præcis. Jytte Hare prøver at tælle. 1, 5, 3. Bob, Ole, John og Æselplet laver grimme skulpturer selv. Små slaver, laver en skulptur ligesom den her. Tada! Faktisk har jeg købt den der grund, så vær sød og smutte. Nej! Jo, det er min grund. Jeg vil altså have den nu. Hold nu kæft, Lammelov. Vi var her først. Se, hvad du har gjort, Lammelov. Jeg skulle da pisse ligeglad med, om de små børn græder. Jeg vil have min grund. Bare giv op, Lammelov. Du får den ikke. Æselplet, nu holder du mand. Det er min tur. Nej, det er min grund. Jamen, så vil jeg købe den. Skal vi sige 5.000 kroner, eller hvad sådan? Ingen i sandkassen. Det står i paragraf 37 i små lovbrydere. I skal i fængsel. Har du mundsnuseren, der gider høre på dig og dit brokkeri? Nu synes jeg lige, vi holder kammertonen. Du kan ikke sige noget, Lammelov. Ej, hold nu mund, Gudrun. Frikvarteret forbi, små møgunger. Kom nu indenfor for helvede. Hold nu mund, altså. Hans selvmord, Kattebakke. Wow, du har godt nok grimme sko på i dag. De ligner helt Lammelov. Nu stopper du fandme. Her, små børn. Hvorfor skændes I? Jeg har betalt for den her grund, og Gudrun og Æselplet prøver at tage den fra mig. Og Gudrun sagde også, at jeg ligner Kattebakkes sko. Men det er jo sandt. Prøv at se, hvor selv hvor grim hun er. Har du prøvet at kigge i et spejl, Gudrun? Hold nu kæft, små møgunger. Jeg har betalt for denne sandkasse, så I kunne have det sjovt sammen. Ja, det er da også rigtigt. Ja, din dumme møgung. Hvornår er vi fri, din idiot? Hvad laver du, små møgunger? Jytte, du er faktisk adopteret. Nej, er det ikke en dejlig nyhed? Jo, det skal en dejlig nyhed. Hold kæft, dumme svin. De her små møgunger skændes hele dagen om, hvem der ejer den her lortesandkasse. Nu synger vi sgu en sang. Det var godt nok det værste skøj, jeg nogensinde har hørt.